man kunne tømme på? Den her? Nå, er det hele? Ej, bliv nu færdig. Det er pisseprovokerende. Og så bagefter må du gerne tage den nye gud over. Det eller andet. Og med låg på. Og med låg på. Hvad skal I lave? Det er fiskefars med... Hvad er det nu, det hedder? Hvad er det nu, det hedder det der? Jeg ved det ikke. Med selleri og... Ja, det er jo, hvad man vælger. Og det der... Ja, det er bare lige for det der søde blødløg og rosenkål. Og så smider det jo med fisken og sølvpapir og krydderier i ovnen. Er du ved at koge løg nu? Nej, det er bare noget vand og sukker. Du prøver bare. I prøver? Ja. I er i gang med at lave, I er ved at koge løg nu. I er ved at koge løg. Men hvis du ikke